ekskone Margit. Og vi stod nede ved Gefjorden springvandet. Så siger hun til mig, skat, skal vi ikke gå ned og smide en mønt i nede bagved, og så kan vi ønske os lige nøjagtigt det, vi skal ønske os. Og vi gik ned, og jeg smed en mønt ned, og hun smed en mønt ned. Og så kigger hun på mig, så siger hun så, nå skat, hvad ønskede du? Og den lå lige til højre ben. Jeg kunne ikke gøre for det. Og jeg sagde til hende, hvad satan er du her nu, skat? Og der tabte jeg alle pointene. Men jeg skrev en rigtig god sang dernede fra. Hun havde også, jeg kan huske på et tidspunkt, var hun på Skønhedssalon i Esbjerg. Jeg ved ikke, om den stadigvæk eksisterer. Men så kom hun hjem, og så stod hun i døren. Og der kunne jeg ikke være med at sige, var der lukket, skat? Så ja, det gik ikke så godt med vores ægteskab, om det hele til sig. Stjernerne og målet flyver fri, og tusinde tanker kan nu står egne ben. Et følfuld med og en takker til, og vi står